Vi rammer fandme bunden, det må jeg sige. Efter blamagen i går mod Kroatien, hvor man endnu en gang taber. Og i går var jeg sådan set ikke så tiltet, men det er jeg i dag. Jeg er rødglødende, jeg er rasende i dag. Fordi at det ikke bare Trophy Nations League, der ryger. Jamen, det er VM, der ryger her. Det er drømmen om storheden til VM, ikke? Jeg har lige smadret hovedet ind, jeg ved ikke, om du kan se det. Lige smadret hovedet ind i skabet, hvor jeg ved, altså det er helt væk. Kan du se det? Og så er jeg sådan helt rød i der, ikke det helt væk. Nå, men jeg er rødglødende, jeg er rasende, jeg er sur, vil jeg sige, over det danske spil i går. Du ved, det handler jo om, altså, når du spørger Peter Møller, når du spørger julemanden, jamen, så er det en del af noget større, så er det VM-sejren, det er VM-guld, det er storhed, det spiller op med de bedste, men når man taber to gange til Kroatien i Nations League, jamen, så har man intet at gøre til VM. Ja, så kan man være med til VM. Du ved, der er jo, altså Danmark taber til England, taber to gange til Kroatien, taber til Belgien, så vinder man så en gang over et arrogant fransk hold, som spiller en drålkamp mod Danmark, hvor man vinder på to heldige mål af Cornelius. Det nytter jo ikke noget, jo, hvis man skal op og vinde. Der bor mindre folk i Kroatien, end der gør i Danmark, mindre mennesker, end der gør i Danmark. Altså, hvad er det for noget, det han, altså, og når vi spurgte tilbage EM-succesen, jamen det var også fordi, man tabte to kampe i gruppen, og så var man heldig, at man kunne gå videre, fordi alle flaskede sig. Man i en gruppe med Finland, Belgien og Rusland, jamen der taber man to kampe, og vinder kun den ene, ikke, over Rusland, og så vinder man over Wales, et dårligt hold, og så vinder man over Tjekkiet, også et mindre godt hold. Man vandt ikke over nogle store hold, lige snart man møder storheden i Belgien og England, taber man. Du ved. Altså, så EM, der var Danmark pisse heldig, det må man sige. Og siden da, jamen, så har man tabt to gange til Kroatien. Altså, og vundet en over Frankrig, det er jo ikke VM storhed jo. Det er jo enten ude i gruppen, eller så er det ude i ottendelsfinalen. Det var simpelthen VM, der røg det i går. Det var VM. Nu så vi, hvordan Danmark stod. Der er ikke tid til, at holdet kan blive decideret bedre. Holdet er ikke til mere. Du har en Schmeichel, som møder ind i Frankrig, som kommer ind med en for høj fedtprocent. Det står der, at han kommer ind med en for høj fedtprocent til trinen. I fuldstændig altså, lallet indstilling til tingene. Der er jo en grund til, at Schmeichel aldrig har spillet i en stor klub. Jeg har spillet kort i City, meget, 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 meget kort. Men Schmeichel spiller i en lille klub, Leicester i England. Nu skifter han til Nice nu. Ikke? Altså, han er jo ikke stor målmand, jo. Spiller ikke storhed, vel? Nu får han lidt op her. Sådan der. Han er ikke storhed, jo. Han er ikke på niveau med en Neuer, en Oblak, en De Gea, Ederson, Alisson og så videre, så videre. Han er ikke på Courtois. Han er jo ikke ligesom Ter Stegen. Han er jo ikke ligesom Donnarumma-stilen. Han er jo ikke, han er jo ikke en trop målmandsvej. Det ser vi i går på det andet mål. Nu siger jeg, at man kan ikke gøre noget andet mål. Det andet mål i går, hold lige kæft, det rammer en dansk spiller. Jo, men det er sådan, rammer nærmest kontoret. Den boldskift er ikke retning. Den boldskift er retning, så kan ikke gøre noget ved den. Et kæmpe drop i går mod Kroatien. Schmeichel, simpelthen. Han er simpelthen tyk. Han er lidt så tyk som mig nærmest. Altså, han er blevet tyk, Schmeichel. Han er dårlig. Han er mistet fokus. Han spiser lidt for meget burger. Han så spiser lidt for meget McD. Useriøse ting. Og så har vi har jo ikke andre mål, men der kan komme ind og tage over. Så det var simpelthen VM, der røg i går. Det var VM-drømmen, der røg i går. Det var fire års lækkerhed, der røg i simpelthen i lokummet i går. Det handler om at vinde VM. Det handler ikke om en skid andet. Der er muligheder for det her, ikke? Men altså, vi må bare erkende, at holdet er ikke godt nok. Det er det simpelthen ikke. Man har ikke en angreb. Hvem angriber? Er det Bradfield? Er det Cornelius? Er det Højlund? Hvem er det? Er det Josef Poulsen? Er det Jonas Wind? Hvem er det? Er det Dolberg? Du ved, det er det ikke nogen, der ved. Altså, det er VM, der kommer til at foregå sådan her. Man går videre fra gruppen. Måske. Godt være, man, altså, jeg vil ikke blive overrasket nu, hvis blamagen bliver endnu større. Man simpelthen ryger ud af gruppen. Simpelthen måske går Tunisien videre, eller Australien videre. Det kan godt være. Det holder ikke særlig godt. Du har Eriksen, som er lækker, men resten er midt imod lort, ikke? Det er simpelthen VM, der ryger i vasken her. Man kan ikke vinde over Kroatien. Det er ikke holdet sig, men det er jo ikke tophold. Det er jo ikke på niveau her. Nu sidder vi læser op. England, Italien, Tyskland, det er det jo ikke. Portugal, de er under det, ikke? Argentina, Brasilien, selv Frankrig. Hvad med Ronaldo over Frankrig? Men det skal man ikke tage seriøst. Altså, Spanien og så videre. Det er jo ikke stort hold af Kroatien, jo vel. Det er de. Corona-definien, jo, men
Men Kroatien, det er på, højt på Danmarks niveau. Ikke? Så det, det er skandaløst, at man taber begge kampe til Kroatien. Det, er ikke, det smager ikke af VM-lækkerhed. Det smager af ud af gruppen, eller ud af 8. finalen til Argentina. Og så ses vi om fucking 4 år. Det er en skandale, det vi så i går. Jeg er så fucking tilt over, at du ikke fandt det. Det er så fucking latterligt klamt. Vi skulle have lavet en prediction her på Italien-England, men det er kraftedet med ikke. Jeg skal ikke se kampen på søndag. Det er sådan set slut. Du ved, kampen på søndag, den var faktisk fuldstændig ligegyldig, latterlig lortekamp. Altså, du ved, man ligger på anden plads, man kan godt gå videre, hvis Kroatien flopper mod Østrig. Men jeg tror ikke, Danmark vinder over Frankrig. Jeg tror, at Mbappé, ja, jeg tror, de kommer op og støder, og så Danmark taber kampen, og så bliver det en anden plads i gruppen. Og en anden plads i gruppen er fint nok, men altså, når man ligger til at kunne støde, så er kampen ligegyldig. Altså, jeg vil opfordre til, hvis du har billet til parken på søndag, blive hjemme. Fuck det. Det er fuldstændig ligegyldigt. Skandaløst præstation, at man simpelthen taber 2 gange til Kroatien. Det smager ikke af VM-storhed. Det smager af ligegyldig middelmådighed. Ikke? Og når du spørger Peter Møller og Julemand, jamen, så kommer de ikke for at drikke en kop kaffe. De kommer for at støde. Og hvis man ikke engang kan finde ud af, hvem ens angriber er, og hvis ens målmand har en for høj fedtprocent, har de ikke gider at træne seriøst. Ja, men hvad fanden er det så, om man stiller op med Daniel Vass, som er skiftet til Brøndby i en, altså, et lortehold i Superligaen, så møder man fucking, så møder man folk med storhed i Premier League, spanske liga, CA og så videre. Du møder fucking storhed, og så stiller man op med en, altså Daniel Vass, som skifter til Brøndby. Det er jo useriøst. Det er jo til grin, hvor stiller ikke op med Rasmus Christensen, som i hvert fald spiller i Leeds, eller Alexander Barr, som spiller Benfica, som er med en Brøndby-spiller. Det er jo ikke vejen frem. Det er en kæmpe skandale af Julemand. Det må jeg simpelthen sige. Det er ikke niveau til. Det smager ikke VM-guld. Det smager fucking lort. Altså, simpelthen, jeg er rasende, og jeg skal ikke sige, den her fucking kamp med Danmark mod Franke. Det giver ikke noget mening nu. Vi har sat næsen op efter førstepladsen. Nu, hvad skal vi bruge andenpladsen til? Ikke en skide, mand. Det er fucking latterligt. Ikke, fordi at nu er vi i gruppe her med Frankrig og Tunisien og Australien. Det er ikke sikkert, at Danmark er ude for den gruppe. Altså, jeg har ikke nogen tiltro til det hold her. En Kasper Schmeichel med for høj fedtprocent, altså, som ikke engang kan komme på holdet i Nice. Det er jo bekymrende jo. Det er det jo. Altså, du har en AC, som ikke er på holdet i Barcelona. Altså, der er ikke noget, der kører. Det er længe, som spiller dårligt, så vi er helt ude for truppen i din seneste kamp. Altså, der er ikke noget, der kører, du ved. Det er der ikke, der er ikke noget, der kører, vel? Du kan ikke tabe 2 gange til Kroatien, og så tro, at du kan støde til VM. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det var helt VM, der røg der i går, og vi får se VM. VM blev pisse dårligt. Der er ikke noget at se frem til VM nu. Hvorfor skal du til VM? Vi skal se alligevel, men vi ser VM for, at Danmark skal vinde. Vi ser ikke VM for at gå videre for gruppen, eller vi ser ikke VM for at ryge ud på røv og albuetakken til. Du har ingen chance mod Messi og company. Når du møder hold, som er meget bedre end Kroatien. Man var ikke i nærheden af at vinde mod Kroatien. Man var ikke i nærheden af at vinde hverken den første eller anden kamp. Jeg går fucking amok, det er mere seriøst. Fuck, det er Nations League. Vi skal ikke se så meget som én kamp i Nations League. Jeg er pisse ligeglad, mand. Fuck, det lort. Hvor er det dårligt, mand. Jeg er rasende over det her. Jeg er rasende over, at man ligesom stiller op, og man fucking ikke er der. Man er der ikke. Man kan du smage, at han rammer fucking Burger King, mand. Hvor er det useriøst? Kommer ind med for høj fedtprocent? Jeg fatter det ikke, altså. Han laver en hasard, mand. Hvad sker der? En skandale af det danske landshold, at man taber 2 gange til Kroatien. VM ryger i vasken nu. Det kan godt være, at de går ud af for gruppen, men så møder man altså Argentina, Gurtus. Danmark kommer ikke til at stå Frankrig. Et fransk hold til VM kommer til at støde. Og i fodbold, der er det jo meget fra dag til dag. Man er ikke bedre end sin seneste kamp i fodbold. Man har altid drømmer, at måske kan Danmark vinde på puljen osv. Man er ikke bedre end sin seneste kamp. Det niveau, vi så i går, det er det niveau, Danmark har. Altså, det er det niveau, Danmark har. Det er altså ikke, det smager altså ikke af VM. Det smager ikke engang af 8. finalen. Det går man ikke engang videre for gruppen på. Det kan du ikke engang vinde over Australien eller Tunisien. Det kan du altså ikke. VM er vrøven. Alt er lort. Fodbold er jo ikke bedre din seneste kamp. Det er du ikke. Det er ikke sådan sådan, nå ja, vi taber 2 gange til Kroatien. Hvad mener du? Det er slut. Altså, man går ikke videre for gruppen. Det er jo det, det handler om. Vi kommer ikke for at drikke en kop kaffe. Vi kommer for at støde minimum semifinalen. Og så skal man altså kunne vinde over Argentina. Og hvad kommer så bagefter? Så lad os sige, så kommer måske Spanien med efter, måske, det kan du jo ikke. Man kan ikke vinde både Argentina og så Spanien for at støde en semifinal. Det kan man ikke med de her spillere her. Der skal man altså virkelig være varm.
Ikke? Og vi har ikke en Haaland, som man kunne låne i Norge, du ved. Det kunne have været, det kunne være stort, du ved. Det har man ikke. Man har ikke nogen angriber på holdet, jo. Hvem spiller? Er det Højlund eller Dolberg? Hvem er det, Jonas Vind? Hvor er han anden? Cornelius er skadet, Jussi Poulsen, Dolberg. Der er ingen af dem, du starter med. Det problem har du også sidste år. Hvorfor man ikke får løst det problem? Hvem skal score målene? Er det Eriksen Mirante hver gang? Det er et lort dansk landshold, det her. Og sådan er det i fodbold. Den anden dag, der roser vi dem, og sådan er det, hvis man taber. Så er man lort jo. Altså, sådan er det jo. Så taber du en kamp. Spiller du den her kamp mod Argentina, så er du færdig. Sidst bliver om 4 år. 4 år! Hvis man kvaler. Ikke? Når man ser tilbage på EM-runden, jamen så er lort. Så er lort jo. Altså, man taber 2 første kampe til Finland og Belgien, og så går man videre, så vinder man 1 kamp, og går videre med Rusland, vinder over et dårligt Wales-hold og et middelmådigt Tjekkiet-hold. Taber man så lige så snart, at man møder et bedre hold i England, og så taber man 2 gange til Kroatien her. Det er ikke storhed, det her. Det er det ikke. Det er ikke storhed, det er depression, og det er alt er fucking lort, og vi rammer den ultimative bund, der hedder VM er slut. Vi skal se det, men jeg har ingen tiltro til det her hold her. Man er ikke bedre end sin seneste kamp i fodbold. Og Danmark er ikke engang god nok til at vinde over Kroatien. Og kan man ikke det, ja, så kan man heller ikke vinde over Argentina. Som er dem, man skal møde i 8-finalen. For Danmark kommer ikke til at vinde over Frankrig. Det gør det ikke. Og selv hvis Danmark får uge mod Frankrig, ja, så kommer Frankrig til at vinde større over Australien og Tunesien end Danmark alligevel. Så ja. Det var VM, der røg i går. Det var det. Vi fortsætter fodboldkanalen, men jeg gider ikke på ikke nogen kampe i Nations League. I hvert fald ikke i dag. Lad os se på det i morgen. Fuck, hvor er det dårligt, man. VM er røget. Ses om 4 år.